erhvervsfisker, fritidsfisker, lystfisker. En ting er sikkert. Lystfiskeri er en dejlig hobby for mange mennesker. Se indslaget om den store fangst og interviewet med Ole Nielsen om hans syn på lystfiskeriet. Ja, men den er god nok, Børge. Ja. Vi er nu på vej ud af Bogens Bro. Vi er på en lille fisketur med Ole. Ole Nielsen, som er lystfisker. Og vejret er dejligt, så vi har tænkt os at tage en lille tur, og så måske snakke lidt om det at være lystfisker, og de problemer, der kan være forbundet med det. Ja, vi kan godt mærke, når vi kommer herud, lidt uden for landet, altså ude på søen, at så blæser det en lille smule mere, men vi har vinden agter en, så vi kan ikke mærke noget rigtigt, hverken sprøjter eller noget. Det er heller ikke så godt for kameraet, så derfor er vi glade, at det ikke sprøjter. Vi kan se Linde på bagbords side. Når vi nu skal snakke sømandssproget, så kan vi se Lindeværsted, store kran, og vi kan også se Lindeterminalen. Og den kommer vi sikkert også til at snakke lidt om lidt. Der var en fisk der. Ja, de hænger jo ikke i lag. Jo, det er altså en god skrump. Der var en til. Og godt med... Godt med krabber. Med krabber, ja. Der skal jo ikke så mange til. Nej. Jeg sprøjter ikke for meget. Nej, nej, det er fint, det er jo. Det var slutningen. Ja, ja. Vi kan se, at Ole er i gang med at rense garnene, og der er jo ikke den store fangst i dag heller. Hvad er der, Ole? Var der tre? Ja, der var tre eller fire skrubber. Tre eller fire skrubber. Og det er heller ikke, fordi der er vildt og voldsomt med krabber. Vi kan se, at Ole han tager dem ud af nettet, og skulle det ske, at der ryger en enkelt klo med, det sker der ikke noget ved, så kan krabben kan godt overleve. Så vokser der bare en ny klo. Men derimod, hvis de alle bliver brækket af, hvad de ikke gør, så slår Ole dem ihjel. Så kan de ikke overleve. Men der er heller ikke så mange krabber, synes jeg. Nej, det er ikke overvældende, der er krabber her. Men det er jo også et sundhedstegn, er det ikke, Ole? Jo, det er det. Altså, der var jo nogen, der begyndte at snakke om i år, der var steder, hvor krabberne de ville døde af forurening. Altså, det er sundhedstegn, ikke? Der er liv på bunden, jo. Ja, så er der i hvert fald liv på bunden. For hvad var det, du sagde før, at en tosk kan spise sådan en krab? Ja, den kan spise mange krabber. Ja, jamen, det kunne ligefrem sluge sådan en halv stor krab. Den sluger store krabber ja. Også. Rigtig store krabber endda. Og det er ikke én, det er mange. Altså, ja. Når man renser en tosk, så kan man tage en 6-7 krabber ud. Altså, det er ikke kæmpe store krabber. Så. Ser I nogen tosk her? Det er meget sjældent, vi fanger en tosk her. Det er... Ja, men det er ikke fordi, der er for lavvandet her, så? Nej, det er fordi, der har været overfiske på ja. Tosken. Det er simpelthen altså forurening og overfiskning. Jeg siger det gerne ikke, når jeg snakker med en bonde, så siger det forurening og overfiskning. Når jeg snakker med en fisker, så siger det, det er overfiskning og forurening. Men der er jo i sådan fire skrubber, der er jo rigeligt masse kone og mig. Ja, det er der. Det er der altså. Så vi skal jo ikke leve af det. Nej. Men det gør jo ikke noget for det, at bare se en pivotobak jo. Nej. Og til olien. Og til olien, ja selvfølgelig. Der er der udgifter med det hele. Ja, ja. Og det går sådan stille og roligt. Vi laver ikke det store plads. Ja, der er en pæn en, og det er den sgu flot, Ole. Men du kan se her, det er altså en... Det er det, jeg kalder en velernæret kæft. Ja, en rigtig dejlig størrelse. Sund at se på ja, det hele. Ja, ikke spore pletter eller sår eller noget som helst. Se, hvor typisk. Ja. Den er jo... Ja, for sikkert, den er fin. Ja, den er meget fin. Jeg kan huske, at jeg førhen, Ole, jeg fiskede, som jeg sagde før,
nede i Lillebælt, der måtte vi hive mange ud, fordi der var sår på dem. Det var der også her i hvad skal jeg sige, 20-15 år siden eller sådan noget. Der fanger man i hvert fald 10-15% med sår på. Det ser du sjældent i dag. Så vandet, det er blevet bedre. Det er blevet bedre, altså. Det er blevet meget bedre, altså. Hvis det var en sygdom, og det tror jeg, det var. Der er jo, altså, der er jo ulæst så meget af alt muligt. Bundmaling og maling og olie og skidt og møg. Så du ved, at det sætter sig spor før eller senere? Det gør det. Det er helt sikkert jo, ikke? Det har sat sin spor i dag jo. Men stopper man ikke op nu, så bliver det ved. Og så bliver det værre nu. Her i Munkebo Lokal TV, der tager vi hul på en ny serie nu, som vi vil køre i løbet af vinteren. Vi har besluttet, at vi vil prøve at køre et emne, der hedder, ja, vi kan kalde det alt muligt, men altså, det handler om de mennesker, som vi ikke ser i aviserne og i tv og så videre. Det skal ikke være om borgmestre og foreningsformænd og alt det der. Det skal være om den almindelige mand, som går og passer sit job, og som måske har en god hobby, og som føler sig godt tilpas med det, og som gør lidt både for sig selv og for byen også måske. Kort sagt, vi vil lave et emne, der strækker sig over vinteren, med mennesker, som vi ikke dagligt ser i aviser og i tv. Og der har vi så det første, hvis jeg må kalde det sådan, offer. Det er Ole Nielsen. Og Ole, jeg har jo kendt dig i mange år. Hvornår flyttede du i grunden til byen her? Ja, det gjorde jeg i 61-62. Ja, det har været nogen samtidig med mig. Ja, det var det. Og fik arbejde ude på værftet jo. Ja. Hvor længe var du på værftet? Der har jeg været i cirka 33 år. Hvor længe er det siden, du holdt op det? Ja, det er vel snart en 50 år siden. Hvad så, jeg tænker på, nu er du lystfisker. Det kan vi jo roligt stå fast. Hvor mange år har du fisket? Ja, jeg fiskede jo som erhverv i 6-7 år. Og så kom jeg så på værftet, så jeg fisket i 20 år som lystfisker. Som lystfisker? Ja. Hvorfor fik du den hobby? Er det så måske, fordi du har været erhvervsfisker? Ja, det vil jeg tro. Altså, så fik vi jo lidt mere tid, da ungerne de var lidt større jo, ikke? Så var der mere tid til tingene jo. Jamen Ole, altså, hvad der driver dig? Fordi det er jo ikke noget, du spiller guld på, det kan vi jo se jo. Nej, men det er jo, altså, kom hjem der fra konen, hun vil heller ikke have mig hjem hele dagen, jo. Og så kom ud på vandet og se naturen. Altså, jeg elsker, når jeg kører ned om morgenen, lige i lysningen, ned over bakken ved Munkebo. Det er så flot. Og der er rådyr, og der er alt muligt, man kan se. Ja. Ole, der er en ting, der undrer mig, men det er måske, altså, jeg har fisket selv også, altså for sjov, ligesom dig. Men jeg sætter altid min garn om aftenen og rygter dem om morgenen. Ja, men nu har vi sat et stykke tid, ikke? Jeg har også sat, men her for eksempel er sat nu, ikke? Det er et dagsæt. Der kan vi ikke sætte, så er fiskene bidt ihjel og døde. Er krabber? Er krabber, ja. Og i sommer, ikke? Der forsvandt ilten. Så når de går i garnet, så vil de dø af iltmangel, altså overanstrengelse og iltmangel, jo ikke? Jeg holdt op med at sætte garnet, ikke? Altså kun dagsæt, så de stod i 4-5 timer. Og ellers så var det fisken ikke noget værd, så. Ole, vi siger tak for snak, men det går være, at vi skulle sejle en tur over til Lindeterminalen og snakke lidt om, jeg ved, du har nogle meninger om det. Ja, det er jo en af de der smertensbarn, vi får efterhånden. Ja. Så skal vi ikke sejle lidt tættere? Nu kan vi sejle over og kigge, så kan du selv kigge på det jo. Så kan vi kigge på det. Det gør vi. Og det gør vi da bare stille og roligt. Ja. På grund af en teknisk fejl fik vi desværre ikke Oles meninger om blandt andet hans syn på Lindeterminalen. Men se og hør dette i næste udsendelse her på MLTV.